went hen off. Nå, der er det her. Og det er ikke langt over det. Ind i hovedflokken nu. Kan I se? Så bare kig. Ud i højre side af flokken. Det store sort fugl der. Hvor de alle går op. Nej, med gult hoved. Sort med gult hoved. Ja, bare ned. Bare ned. Så rykker vi endnu en gang lidt længere ind mod os.